I dag den 31. juli 2007 har de danske tropper så næsten forladt Irak. Det blev den forudsigelige fiasko. Vi har set en halv million mennesker cirka blive dræbt, et land ødelagt, cirka en million der døde under de økonomiske sanktioner. To generationer er gået tabt, landet er slået i stykker. 4 millioner irakere har forladt deres hjem. Ingen har åbenbart med denne tilbagetrækning tænkt, at vi også må gøre godt igen, hvad vi har ødelagt. Ingen har tænkt på forsoning. Ingen taler om en stor fredsplan, økonomisk bistand, eller om, at en FN-mission må komme ind i landet i stedet. Dette er en ny skandale i dansk udenrigspolitik.